Hej og velkommen til quest, den aller sidste quest i første stjerne. Og vi skal selvfølgelig endelig klare den aller sidste her. Men det bliver ikke rigtig den sidste quest. Der er jo en hernede, vi skal nå at gennemføre her. Og det er Hunting en Velocidrome, som jeg også kommer med i første stjerne i denne her episode. Som jeg synes, det skal være med i denne her video, eller i hvert fald denne her playlist. Eller det ved jeg ikke, om det bliver en delt op i flere playlister. Men i hvert fald i denne her, på en måde, for at finde, at vi skal smage på, hvad vi kan forvente af stjerne 2 kan være. Så lad os dykke ind i første sidste quest i den her stjerne, og lad os komme i gang. Og lad mig se, hvad var det han sagde? Og det der var Rastal også. Nå, der er en Rastal også. Ja, så kan det være vi får smag på en på et monster. På en dinosaur. Jeg ved ikke hvad vi skal kalde det. Men vi kan ikke besejre den. Den skal vi ikke bruge. Og vi skal hen på nummer 5. Og der er nogle æg, vi skal aflevere, kan jeg se, hvor mange af dem. En. Det bliver lidt svært, tror jeg, men det må vi klare. Og det her bliver rigtig spændende. Det der bliver nok en kedelig episode igen. Jeg synes ikke, det er kedeligt, jeg synes, det er sjovt at spille det. Men det bliver hårdt efter nogle par gange, og så når man kommer op i virkelig hårde kviste, som quest nummer 3 og 4 og 5 og 6. Tror jeg, og 7 er der vist der i senere spil, så kræver det i hvert fald strategi. Det gør man ikke så meget i, lige i det her første stjerne. Der har vi. Dem undgår vi lige, fordi at de bliver bare ved med at dukke op. Og vi skal igennem her. Vi kan udslå dem ned, men de spawner hele tiden, så det er ikke sjovt. Og nu skal vi virkelig passe på, for der kommer en Rathal også her. Og den kommer her, tror jeg det er. Så her skal vi passe virkelig rigtig på. Oha. Hold op. Ja, ja. Jeg ved ikke, hvordan vi kommer. Kan vi undgå den? Jeg vil helst ikke møde den nu. Helst ikke. Hej, Rathalos. Jeg skal bare lige forbi her. Ja, rolig, rolig. Åh, den har fået øje på mig. Jeg er ked af Rathalos, men det bliver ikke også to lige nu. Wow, okay. Væk. Åh, ja, så igen velkomst der. Åh, ja. Oha. Ja. Chefen siger. Okay. Det her bliver nok ikke det nemmeste at lave, men vi skal i hvert fald herop. Og så skal vi
Jeg kom nu væk! Nej! Åh! Okay. Ej, hvor er det ikke... Ej, min kamera, det... Det driller lidt. Ej, hvad sker der? Nej, lad mig komme. Åh, jeg skal væk, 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 væk. Det har jeg ikke regnet med. Ej, nej, hvad sker der? Nå, det fik jeg ikke noget af. Hold op! Det var lidt hårdt, den der. Nå, men det sjoveste er, når vi skal tilbage igen. Og se om Rathalos natter endnu. Åh nej, hvordan kommer jeg herned? Jeg kan godt hoppe ned. Ja, det kunne jeg godt. Det kan jeg sgu ikke lige huske, om jeg kunne. Jeg kan godt leve med den, men det er ikke godt. Det er ikke godt. Jeg tager, løber lige nogle småskrin her, fordi det er ret tungt at gå med et æg. Og det skal være en samme vej tilbage igen. Åh nej, hvor er jeg? Der. Nej. Glem det. Ser ikke ud til at Rathalos'en er her. Men det skal vi heller ikke. Nej! Nej! Dit... Åh! Hvor det irriterer mig, det der. Ej... Jeg skulle nok ikke have gået, jeg skulle nok have levet, men så... så mister jeg lige energi. Jeg kan ikke huske, om den også spawner, hver gang jeg slår den i. Jo, den spawner, det kan jeg huske. Så det er dumt at slå den ihjel, når den alligevel dukker frem, når jeg kommer tilbage. Ej. Lad mig gætte, spawner de også tilbage? Det gad jeg nemlig ikke at bruge tid på, at de kom tilbage, dem der. Og så ved jeg, at jeg skal til at... Så må vi gøre det igen. What? Nej. Nej. Oh shit! Bare kom væk, væk! Der er den der igen. Ja! Nej! Okay, godt. Oh, undskyld, jeg råber sådan, men jeg gider simpelthen ikke. Bare løb tilbage. Kom nu, jeg gider ikke besøge den Rathalos. Og jeg gider ikke have den myggestik, den ting efter mig.
Åh nej, der er jo også de der Velocidrome efter mig. Eller Velociprey hedder de vel. Nej. Nej, de kommer ikke her nu, de kommer næste gang. Åh nej, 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 nej. Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. Kom nu, kom nu, kom nu. Jeg har lidt travlt her, kom så. Åh nej, åh nej. Fedt. Nej, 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 nej. Oh. Bare løv, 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 løv. Oh shit, kom nu. Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. Oh. Oh, du er tæt på. Kom nu. Oh. Oh, nervepigerne der. Oh. Hold op. Oh, jeg troede bare, jeg skulle helt forvejen. Det gad jeg simpelthen bare ikke. Nu skal jeg lige se noget her. Nu kan jeg ikke huske, om det var rund eller kryds, jeg skulle aflevere mit æg. For hvis jeg bare laver en forkert move, så taber jeg ægget. Hold da ferie. Det var hård, den der. Så. Ja. Hold da op, 550 fik jeg send af penge. Og det har været fantastisk at prøve det. Og det var lidt svært. Jeg var næsten sikker på, at jeg ville dø i den her bane. Og og her fik jeg 220 guild points. Dejligt. Og yes. Så vil jeg sige tak, fordi I så den allersidste quest i første stjerne. Og jeg fortsætter med episoden i næste gang også igen med en smag af, eller et lille forhastet opgave af stjerne 2, hvordan det går ud på. Så hej så længe.